Potensfunktioner. I den her lille film her, der er kommet ind på en intro omkring potensfunktioner. Og så vil jeg snakke lidt om betydningen af B og A, og så til sidst vil jeg så bevise topunktsformerne. Indledning. Potensfunktionen har forskriften y er lige med bx i a. A og b er konstanter, det vil sige, at hvis vi bliver bedt om at finde en forskrift for en potensfunktion, så skal vi altså, givet ud fra 2 punkter, så skal vi altså finde a og b. Og forskellen på en potensfunktion og eksponentialfunktion, det er så, at ved eksponentialfunktionerne, der har vi vores konstant a i grundtallet, som man kan se her, og vores variabel x i eksponenten, mens vi i vores potensfunktion har x, vores variabel, i grundtallet, mens vi har vores konstant a i eksponenten. Og det der ligesom kendetegner en potensfunktion, det er, at vi har at gøre med en procentvis vækst. Altså hvis x vokser eller aftager med en procent, så vokser eller aftager y også med en bestemt procent. Og det er forskelligt i forhold til eksponentialfunktionen, hvor y stiger med en fast procent hver gang x stiger med et tal. Så har vi så betydningen af b. Og tallet b, det siger noget om, hvordan funktionen den grafisk vil komme til at se ud. B, det er nemlig bestemt ud fra den værdi, vi har på y-aksen, når x er lige med 1. Og det vil sige, når x er lige med 1, så har vi altså y, som er lige med b. Og hvorfor er det? Jo, fordi hvis vi har, hvis vi indsætter x, eller hvis vi indsætter 1 på x's plads, så har vi ligningen y er lige med b gange 1 i a. Og uanset hvad man sætter 1 i et bestemt tal til, altså sætter et bestemt tal i eksponenten, det kunne fx være 100.000 eller 10, så vil det altid give 1. Så har vi så forskriften y er lige med b gange 1, og b gange 1 er lige med b, så det vil sige, at y det faktisk er lige med b. Så har vi så betydningen af a, og tallet a det har også, eller det har faktisk meget større indflydelse på, hvordan grafen for en potensfunktion kommer til at se ud. For en potensfunktion f af x er lige med b gange x i a, der gælder der 2 regler for a. Hvis a er større end 0, så er funktionen voksende, og hvis a er mindre end 0, så er funktionen aftagende. Og det vil jeg gerne lige illustrere i GeoGebra. Ja, så er vi så i GeoGebra, og vores regler for a, det var så, hvis a er voksende, så er a større end 0, og hvis funktionen a er aftagende, så er a mindre end 0. Og det kan vi så gøre, at hvis vi har a heroppe, og vi så tager a til at være over 0, for eksempel 0,7, så kan vi se, at funktionen er voksende. Og hvis for eksempel derimod gør b mindre end 0, for eksempel 0,-5 eller minus 5,0, så kan vi så se, at funktionen er aftagende. Og dermed har vi så bevist i form af GeoGebra, at hvis a er større end 0, så er funktionen voksende, og hvis a er mindre end 0, så er funktionen aftagende. Så har vi så beviser for topunktsformerne. Og i en potensfunktion, der kan man så bestemme a ved den her formel her, log til y2 divideret med y1, og log til x2 divideret med x1, og b er lige med y1 divideret med x1 i a. Og det vil jeg så gerne bevise nu. Vi starter med beviset for a. Vi har 2 punkter. Vi har p som er x1, y1, og q som er x2, y2, og de så givet hernede ved indsat i den her figur her, og vi har p her, og vi har q her. Og for at vi kan bestemme forskriften, eller vi kan bestemme a, så skal de her 2 punkter her gå igennem potensfunktions forskrift fx lige med bx i a. Og a den kan så bestemme for den her formel her. Og ja, da punkterne så skal ligge på grafen, grafen fx er lige med b gange x i a, så passer de altså i ligningen ved, at vi har y, altså x1, y1, og det kan vi så sætte ind i den her ligning, hvor vi så siger y1 i stedet for fx er lige med b gange x1 i a, fordi vores x er x1. Og det kan vi også gøre her med punktet q, så y2 er lige med b gange x2 i a. Og så for at komme videre herfra,
så skal vi så dividere de her to ligninger med hinanden. Og det gør vi så her, hvor vi så siger y2 divideret med y1 er lige med b gange x2 i a det, divideret med b gange x1 i a det. Og da vi gerne vil finde a, så er det så en grund til, at vi har de her b'er her med, og de går alligevel også ud med hinanden. Så vi så får ligningen y divideret med y, eller y2 divideret med y1 er lige med x2 i a det, divideret med x1 i a det. Og så har vi så en potentialsregel, der siger, at hvis man har to grundtal, der har den samme eksponent, så kan man altså sætte de to grundtal i parenteser, dividere med hinanden og sætte dem i den fælles eksponent m. Og den her potentialsregel, den bruger vi så herover, fordi vi har jo to af de samme grundtal, som er den samme eksponent. Og det gør vi så ved at sige y2 divideret med y1 er lige med parentes x2 divideret med x1 parentes opløftet i a det. Og det vi så har med en eksponentiel ligning at gøre, så bliver vi nødt til at skulle bruge logaritmen for at løse ligningen. Så tager vi så logaritmen på begge sider af lighedstegnet, så vi så har logaritmen til y2 divideret med y1 er lige med logaritmen til parentes x2 divideret med x1 parentes opløftet i a det. Så nu har vi så den her ligning herover, og da vi så for at komme videre herfra, der har vi så en logaritme, der siger, at hvis man har log til a i x, så er det altså det samme som x gange log til a det. Og den kan vi så bruge herover, fordi vi har jo log til a, altså log til a i x, og det må så være log til a, hvor a så må være x2 divideret med x1, og x så må være a. Og det kan vi så omskrive til det her, så vi så får ligningen log til y2 divideret med y1 er lige med a, som er vores eksponent, gange log til x2 divideret med x1. Og så har vi så den her ligning her, ja, og da vi gerne vil finde x eller a, så skal vi så isolere a for at finde den, og det gør vi ved at dividere med log til x2 divideret med x1 på begge sider af lighedstegnet, så vi så får formlen log til y2 divideret med y1 divideret med log til x2 divideret med x1 er lige med a. Og her har vi så bevist formlen for a. Så har vi så bevis for b, og for at bevise b, så tager vi udgangspunkt i ligningerne fra før, hvor vi så har de her to ligninger her, som vi brugte lige før, og dem skal vi så bruge nu, og det er egentlig ligegyldigt hvilke to ligninger, eller hvilke ligninger vi bruger. Jeg vælger så at bruge den her op, hvor vi så har y1 er lige med b gange x1 i a det, og vi vil gerne finde b, og så for at finde b, så isolerer vi b ved at dividere med x1 i a det på begge sider, så vi har y1 er lige med x1 i a det er lige med b.